Den formel her bruger vi for at finde arealet til en retvinklet trekant. Og en retvinklet trekant er en trekant, hvor den har en af vinklerne 90 grader. Og for at finde arealet, gange vi halv gange højde gange grundlinje. Den formel her bruger vi for at finde arealet til en uvilkårlig trekant. Og det finder vi ved at gange halv gange sidelængde A gange sidelængde B gange sinus C. Den formel her er, hvad vi kalder Pythagoras sætning, og den forklarer sammenhængen mellem kateternes længder og hypotenusen. Og det er den ene katet i anden plus den anden katet i anden er lige med hypotenusen i anden. Den formel her bruger vi til en retvinklet trekant for at finde vinkelmålen til en af vinklerne. Og cosinus A er lige med hosliggende katet divideret med hypotenusen. Og det beskriver sammenhængen mellem en vinkel og vinkelens hosliggende katet og hypotenusen. Sinus A er lige med modstående katet divideret med hypotenusen. Og det beskriver sammenhængen mellem en vinkel og vinkelens modstående katet og hypotenusen. Tangents A, det er modstående katet divideret med hosliggende katet. Og det beskriver sammenhængen mellem en vinkel og de to kateter. Den her formel bruger vi for at finde en af de ukendte sidelængder til en uvilkårlig trekant. Og det finder vi ved at C i anden er lige med A i anden plus B i anden minus 2 gange A gange B gange cosinus C. Her den formel for at finde, når man ønsker at finde vinklen til en uvilkårlig trekant, og vi kender sidelængderne. Det finder vi af cosinus C er lige med A i anden plus B i anden minus C i anden divideret med 2 gange A gange B. Den sidste formel her, den bruger vi for at finde eller udregne sidelængderne. Og A divideret med sinus A er lige med B sinus B er lige med C sinus C. Og det viser, at sinusrelationen ser således ud. Den anvendes, når man skal udregne vinkel.